Thomas, for nu have det her mega lave foder nu. Ja. Så har vi de her fodertomater, du har røgfodertomater. Og der ved jeg, der har nogle holdninger til. Ja. Men bruger sådan en. Kunne du prøve at vise os nogle ting? Ja, vi har maximater på vores tørrefoder. Og det er faktisk meget simpelt, kan man sige. Vi har en rør. Og så foderjusteringen, kan man sige. Vi vil faktisk gerne have, at man lige sådan kan få fingre ind under, så det er nemt med at få foder ud, så man heller ikke får møg. I de første par uger får de sådan lige rimelig nem adgang til foder, og så derefter så rykker vi en hak ned, og så skal de give arbejde lidt for jer. Derfor får vi godt i gang som muligt. Så det der er ingen, du kan se der med rystevand, så kommer lige så fint. Så om en par uger, så rykker vi nok den hak ned, og så er det det. Jo nemmere vi får dem i gang til at starte, jo hurtigere render de også i mål jo. Så vi vil gerne have, at de kommer op på max så hurtigt som muligt. Og vandkopperen hernede må være fuld af foder. Så vi kan lige have sådan en krans rundt om her, kan man sige, med foder. Med det ideelle, kan man sige. Og så har vi det med vand, jo. Skal heller ikke komme for langt op jo. Og så skal den også helst kunne fylde sådan en kop, altså rimelig hurtigt. Altså hvis den fylder den her løb af en minut, som max, kan man sige, så kan det også give alle ind til halebi jo. Men så her, ja, altså ydelsen på vandet. Ja, så her kommer godt med vand her, kan man se jo. Og lige læse i den anden side jo, den giver der lidt mere. Så det er vigtigt, at man har en god vandforsyning, og man nibler, man lader være for højt op, for så sprøjter det ind under, så sætter en kage, så kan jeg godt lave en kage herunder. Ja. Hvad er indhold i foder? Hvad er der i foder med? Med foder, det kan sige, det er lavet ligesom sådan en foderpyramide, kan man sige. Og vi synes jo... Ligesom madpyramide. Ja, ligesom madpyramide, så er lavet foderpyramide. Og hovedgrænser i det for os, det er bygger ved. Ja. Og så har vi sojasprøj i midten. Og så har vi mineraler og palmeolie-mix i toppen, for vi er UK-producent, så skal vi have palmeolie-mix jo, vegetabilsk. Og så kan man sige, at vi er ikke så store tilhængere af solsikkerhedsgrå, eller rapskager, eller ro, eller hvad. Vi synes, det skal være enkelt, og så skal det smage godt. Så har vi en mineralvanding, hvor vi bruger calciumformiat. Ja. Og vi bruger ropiller også. Det er mere for at undgå mavesår og sådan ting, og så lave en mættesfornemmelse. Ja. Så har vi høj aminosyre i alle foder for at lave en god blanding. Ja, det hænger sammen med, at I har en lav foderudnyttelse, og så har I ekstra aminosyre i. Ja. Og man kan sige, at vores foderoptimering er lavet ud fra 2,5 kilo tilvækst. 2,5 foderne til tilvækst jo. Ja. Så vi laver noget godt foder til fornuftige penge, kan man sige. Ja. Men det er ikke billige foder. Nej. Så hovedgrænsen, det er bygger ved og soja, kan man sige. Og så er der en god mineralblanding. Og den er sat til 2,5 kilo foderen her på tilvækst. Og jeg tror, vi skal ned på 2-4, måske for at komme lidt længere ned, hvis det kan lade sig gøre. Og så er der syre for at undgå salmonella også jo. Og det er med til at holde maverne i orden. Så vores pris den bliver nok den er lidt højere, men den tager jo hurtigt tilbage, hvis du har en foderbrug på 2,5 kontra 2,70. Ja. Så pengene kommer hurtigt hjem igen jo. De bliver, hvad de spiser jo, så ligesom mennesker jo. Ja, ligesom. Ja. Thomas, hvad er egentlig hemmeligheden af det her? Altså, hvad er det, du gør specielt for at nå ned på 2,52 i Der er ikke nogen hemmelighed, det er der faktisk ikke, for det er meget simpelt. Det er, at vi hjælper hinanden med at gøre tingene ordentligt. Det vil sige, at vores foderkonsulent skal være dygtig, vores medarbejder skal være dygtig, vores dyrlæger skal være dygtig. Og så får vi lavet service på alle medicinerne en gang om året. Ja. På alle smølerier en gang om året. Så alle tingene, så prøver på at holde tingene med lige jo. Det er ikke sådan noget specielt svært i at lave en gris, kan man sige. Men, så du tager simpelthen en gang om året for at gå i alle ventilationer igennem, alt dit foder, ja. Forebyggende, skifte tingene som det. Ja, en eller anden sted så er også bare betryggende, at tingene de kører helt jo. Ja. Og en eller anden sted så er også bare meget nemmere at servicere end at operere. Og det er også billigere på den lange bane. Ja. Du får det i nedbrud jo. Selvfølgelig, vi har det også som vi har haft nedbrud, det kan altså undgås. Men i princippet, så når vi er ude og servicerer, så forebygger bare mange af de problemer, der vil komme frem og rette. Ja. Hele vejen igennem.